Jeg har oprettet et par forløb mere herinde i holdets notesbog. Der er et gammelt forløb, som vi har arbejdet med, som kan indeholde en række sider, og så er der kommet et nyt forløb, som er det, vi er i gang med lige nu. Og du har måske lagt mærke til, at der er ikke rigtig nogen filer at se omkring den her notesbog. Det eneste, der egentlig er, det er den her genvej herude i venstre side til notesbogen. Alligevel så har eleverne som udgangspunkt rettigheder og tilladelser til at ændre, i hvert fald skrive i alt indholdet her på holdsitet, og det gælder altså også notesbogen, at de kan få lov at tilføje og skrive og slette indhold i notesbogen. Og jeg har ikke været ude for elever, der med vilje ødelagde noget i sådan en notesbog, men det kan selvfølgelig ske ved et uheld. Så det kan være rigtig fint at pointere det over for eleverne, at de skal altså ikke begynde at ændre på noget, før de bliver bedt om det. Men hvis du er nervøs for, at der skal komme nogle ændringer, så kan man indstille på elevernes tilladelser. Og det foregår her under tandhjulet, under indstillinger for websted. Så vi skal ind og se på nogle af de filer, der ligger bag webstedet her, indhold og struktur. Og her har vi holdets holdsite, og nede under websteds arkiver. Hvis jeg klikker der, så kommer der en genvej frem her, eller en fil, til selve notesbogen. Og hvis jeg trykker på den genvej, kommer jeg ind til en oversigt over de sektioner, som notesbogen indeholder. Så her er egentlig nogle af de filer, som ligger bag notesbogen. Og det er specielt det her gamle forløb, at jeg har ikke lyst til at gå og holde øje med, om nogen ved et uheld skulle ændre noget derinde. Så jeg kan skifte elevernes tilladelser ved at vælge administrer tilladelser. Og den her sektion, det gamle forløb her, den nedarver tilladelser fra hele notesbogen. Og hele notesbogen nedarver igen tilladelser fra hele holdsitet. Så for at ændre elevernes tilladelser inde i den her sektion, det her forløb, så skal jeg stoppe den her nedarvning. Så det er hermed gjort. Eleverne, det er dem, der hedder editor, og de må lige nu redigere i det her forløb, den her sektion. Du er det, der hedder owner, og du har fuld kontrol. Men jeg vil gerne ændre elevernes rettigheder her, editorne. Så jeg vælger editor og redigere brugertilladelser, og skifter fra må redigere til må læse, og trykker OK. Og det var sådan set det. Så nu har jeg ændret elevernes muligheder, sådan at de kan bidrage i det, der hedder nyt forløb, og de kan også bidrage over i den, der hedder fælles, den sektion. Men det, der hedder gammelt forløb, der kan de kun læse og se indholdet. Så det kan være en måde at sikre, at der ikke bliver ændret i det gamle materiale. En anden mulighed kunne være at bruge den app, der er kommet, der hedder Class Notebook, som automatisk opretter nogle sektionsgrupper, hvor eleverne må skrive, og sektionsgruppe, hvor det kun er læreren, der må skrive. Men det må vi tage en anden gang.